det er om racediskrimination. Ja. Er medierne grunden til, at udlændinge føler sig diskrimineret? Det er en del af grunden, tror jeg. Ja. Jeg tror godt, de kan være med til at opbygge stemningen, Ja. men kommer an på, hvilke medier der er. Hvad gør medierne, så udlændinge føler sig diskrimineret? Det er måde, at vi snakker om folk med anden etnisk baggrund, eller snakker med udlændinge i Danmark. Så lad os snakke om det på en meget negativ tone, og det bliver fremstillet som kriminelle. Jeg tror, det er typisk noget. Ja. Altså, jeg synes, de er meget fokuseret på de negative historier, Ja. og ikke så meget på de positive, så man får et forkert indtryk af, hvordan udlænding er. Men man taler om vi og dem, altså man taler om dem, der bor derovre, altså i Mjølnerparken, eller dem der, så bliver det liksom ikke en del af. Hvad synes du om regeringens udlændingepolitik? Jeg er ikke videre imponeret over vores asylcentre og hvordan vi behandler vores asylansøgere. Når det er så sagt, så synes jeg, at den er til det bedre i forhold til, hvad den var under Venstre med Dansk Folkeparti som støtteparti. Er det nødvendigt med en stram udlændingepolitik? Ja, det er det desværre blevet. Når jeg siger desværre, så er det jo fordi, at vi i mange, mange år har haft regeringer, som har lovet indvandringen forse ind, som vi kalder det, i Danmark, uden at man kunne tage særlig godt imod de mennesker, der kom til landet. Synes du, den fungerer, eller skal der ændres på nogle ting? Jamen, jeg synes, der skal ændres på nogle ting stadigvæk. Jeg synes ikke, det kan være rigtigt. De historier, man hører, hvor folk sidder og venter flere år med børnefamilier, simpelthen, der venter flere år på, at man kan komme ind i landet og bo og få sig en opholdstilladelse. Hvordan kan det være, at vi i Danmark gør så meget for udlændinge, men alligevel er det ikke nok? Ja, det hænger jo så tilbage til det, som jeg startede med at sige før, med at man har lovet for mange komme ind i starten. Ja. Altså helt tilbage, da man begyndte i 60'erne. Altså der er jo altid kommet fremmede mennesker til Danmark. Det er bare dem, der er kommet fra, man kan sige, slut 60'erne deromkring, de er kommet meget længere fra. Altså folk, der har meget svært ved at tilvende sig den vestlige verden, kan man sige. Det er det, der giver problemet. Når man så får dem i så store mængder, som man har gjort igennem mange, mange år, indtil faktisk 2001, hvor der kom en borgerlig regering, støttet af Dansk Folkeparti, hvor der blev sat en lille prop i det kæmpe hul, der var. Er medierne en af grundene til, at udlændingene føler sig diskrimineret? Det hjælper der i hvert fald ikke på den med mosehistorier, man hører ind og ud. Og ja, det synes jeg helt sikkert, det er. De er ikke med til at gøre det bedre, og skræmmekampagner fra Dansk Folkeparti hjælper heller ikke til med at gøre det bedre. Hvordan pågriber I racisme? Hvordan vi pågriber racisme? Altså, vi er imod racisme. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Selvom vi bliver påduttet, det stik modsatte. Men det er jo fordi racisme og racismeparagrafen er jo blevet sådan et udvandet ord, som er blevet brugt i flæng. Og mange gange så har man mest opfattelsen af, at folk ikke ved, hvad den racismeparagraf går ud på. Fordi den går ud på, hvis du direkte bliver jaget eller udstødt på grund af enten din tro, eller din hudfarve, din seksualitet eller mange andre ting, så er du faktisk udsat for racisme. Har du nogensinde set en dansker arbejde på pizzeria? Nej, det har jeg ikke. Hvilke grunde kan det være til? Det kan jeg sgu da ikke svare på. Det ved jeg sgu ikke. Det er der nok mange grunde til. Et af sådan nogle blegfis som også, jeg ville heller ikke tage det seriøst. Jeg ville ikke tage pizzaen alvorligt, hvis jeg kom ned og så, og så stod sådan en tyk dansker. Jeg ikke tror, den smagte noget. Han kan stå i en pølsevogn. Det er jo stereotyper igen, der gør det. Jeg vil aldrig købe pizza af en dansker, ligesom det vil jeg aldrig gøre. Jeg vil tænke, at han skulle stå i en pølsevogn. Der er jo mange, der beskylder jer jo for at være et racistisk parti. Men hvor tror I, de beskyldninger kommer fra? Jamen, de beskyldninger kommer jo helt klart fordi, at for det første fordi, at vores nu tidligere leder, Pia Kjærsgaard, kommer fra det tidligere Fremskridtsparti,
hvor der blev råbt meget op omkring muhammedanere og muslimer og alt sådan noget. Fuldstændig lidt i stil med, hvad vi også gør i dag, ligesom siger, at man skal passe på med den indvandring. Men vi har ikke tænkt os at udskille, og vi har ikke tænkt os at være på samme måde hårde, og alle skal bare smides ud, og alt skal. Det er ikke vores politik. Vores politik er, at man skal sørge for godt for dem, der kommer til landet, og dem, der vil landet noget. Dem, der ikke vil landet noget godt, de skal forlade Danmark. Hvordan tror du, vi kan slippe af med racisme? Det kan vi nok aldrig slippe af med. Folk er altid bange for det, de ikke kender. Men man kan sige, noget man kan gøre, det er, at sådan nogle ting som racisme kan kun eksistere i sådan nogle små, lukkede samfund, eller man kan sige små, ikke samfund som i Danmark, men sådan nogle små, altså lad os tage nynazismen i Greve, altså, det kan kun eksistere i sådan nogle bitte små ting. Lige så snart det bliver blæst op, og det bliver gjort åbent, så kan der ikke eksistere den her bagtagelse og bagvaskelse af folkefærd på den måde.